Hvid vipstjert er til blotkaldt vipstjert. Den kan blive 16-19 cm stor. Den kan vare omkring 24 gram. Sporefugl med en fjerdragt i sort, hvid og koksgrå og en meget lang hale. Den er i Danmark både en meget almindelig ynglefugl og trækgæst. Dens bevægelser er også meget livlige og meget karakteristiske med den substantielle vippen med halen. Hunden har mindre sort på hovedet end hannen, der har en skarp overgang mellem den sorte nakke og grå ryg. Hvid vipstjert holder til ved bebyggelser i haver og åbent land, blandt andet på marker, heder, enge, uddrag og kyster. Uden for yngletiden samles i tusinder af fugle på fælles overnatningssteder, f.eks. i rørskov. Den ankommer i marts-april og flyver afsted til Sydeuropa og Nordafrika i september. I sjældne tilfælde overvintrer arten i Danmark. Hvid vipstjert lever mest af insekter, som den oftest fanger direkte på jorden eller under hurtige opflyvninger i luften.